Så står jeg her i Tisvilde Hegn. Solen skinner. Sporene er sprøde. Og det er bare en fantastisk 27. december 2011. For sidste år til jul lå der masser af sne. I år er temperaturen tæt på 10 grader. Og græsset gror her. Det er grønt. Der er ikke så meget snevejr i sigte. Så i stedet for at stå på ski, så må vi jo løbe en tur. Og som I kan se, så måske kan I se, der er godt gang i havet dernede. Og jeg er lige nede og løbe på stranden. Der er nogle meget flotte skumtoppe. Men det blæste lidt meget dernede, så nu er jeg løbet op i skoven igen. Men